Tror du, jeg er født i går? Rotten skal med. Helt klart. Så. Perfekt. Så er vi klar. Hold fast for nu. Fylf et bed. Ja, lad os, det er min sultan. Bare rolig, vi kommer tilbage til krokodillefodringstid. Rund, Epet, rund! Nej, ikke middag. Abba! Rund! Nej, til højre, til venstre! Slut turen! Jeg vil ned! Det skal du nok komme! Den smed lidt en relatino-kok! Hjælp ham dog! Hæld på hånden med det samme!